I står her i et næsten klart galleri, og I har fanisering og åbning her på søndag. Kan du fortælle lidt om, hvad er det, folk kan komme og opleve her? Ja. Vi åbner jo som sagt på søndag klokken 2. Ja. Og der er der mange, der ikke endnu ikke er her, men ellers så kommer der nogle smykker. Der kommer to forskellige keramikere, som er meget dygtige. Der er træ, det er en drejer, som er speciel. Og så er der jo så en, vi er 13 i alt i billeder, som der så bliver skiftet. Og vi har manglet et sted, hvor vi synes, vi kunne være hele tiden. Vi kunne snakke med hinanden om det, vi kunne hjælpe hinanden, vi kunne komme ind og få folk til at få en god oplevelse. Komme ned og sætte sig og få en kop kaffe, eller se, hvordan vi gør. Så det er derfor, vi har lavet et hjørne, hvor vi ligesom fortæller, hvordan blander vi farverne. Spartler vi, eller maler vi med pensel, eller hvad gør vi? Det er jo et af de lidt specielle ting, som I har tænkt jer. Det er, at som du siger, den, der har vagten heroppe, kan også stå og male, ikke? Ja, og så kan folk komme ind og høre lidt om det. Ja. Fordi vi har tit, når vi har holdt nogle udstillinger, så kan der være nogen, der siger, nøj, men hvordan kan vi, hvordan de er kommet frem til det der? Har du tænkt på noget i forvejen? Eller er det kommet til dig efterhånden, som du har lavet billedet, ikke også? Og det er altid sjovt at kunne stå og spørge en kunstner, hvordan kommer de på alle de der idéer? Og så efter faniseringen derovre, der laver vi så sådan, der kommer nogle, ligesom her, nogle caféstole, sådan noget, så man kan sætte sig ned og få en kop kaffe eller et glas vin og se, hvordan vi gør, eller gå rundt og snakke om det. Og simpelthen, altså det skal være et sted, hvor vi kan være alle sammen. Vi skal hygge os med det, og det er jo det, der jeg synes, der er det primære formål, i stedet for, at vi alle sammen, vi stadigvæk vil komme til at hænge mange forskellige steder. Ja. Men det er rart at have et samlingspunkt. Men det lyder også, som om du har inviteret mange ind i huset, det har jeg til at sige. Ja, det har jeg. Og det er jo fordi, jeg synes, at skal vi lave sådan noget, så skal det heller ikke være nyhedens interesse. Det skal også være, at i de næste uge tænker, nå, hvad er der måske sket nu, eller sådan noget, ikke? Så at der skal være noget hele tiden. Det bliver også et af de større gallerier i byen, kan man sige. Der, I har god plads her. Vi har en god plads. Der er cirka 200 kvadratmeter, og derfor kan vi jo få lov til at boldre os lidt på forskellige vis. Jo, ikke? Og du snakker lidt om, at der er fire, som sådan går lidt igen her, og så vil der blive noget udvækstende kunstnere. Helt sikkert. Altså, vi har lavet sådan, at alle dem, der er her fast, de skal flytte hver anden måned et nyt sted hen. Ja. Samtidig med, at de selvfølgelig laver nye billeder hele tiden, og sådan noget, fordi så er der hele tiden noget sjovt og spændende at se på. Ja, så vil der være sådan en løbende udskiftning. Lige nøjagtigt. Plus at I så tager fremmede eller andre nye ind, kan man sige. Altså hele tiden vil der være nogen, som vil komme som gæstekunstnere, som kan være her en måned ad gangen. Ja. Og det er jo igen for at gøre det attraktivt, at folk gider kigge for, ind. For at der hele tiden er noget nyt og spændende at kigge. Lige nøjagtigt, ja. Og altså, du siger, at der kommer træ og keramik ud over malerier her også. Ja, smykker og to forskellige keramikker og træ. Ja. Og så vil der jo løbende måske, at vi kan finde nogle andre sjove ting. Altså, men der skal være noget at kigge på hver gang, og de skal kunne komme ned og stikke hovedet ind og få en kop kaffe og se, hvad der sker lige nu, ikke også? Jamen, vi kan jo så kun opfordre folk, det er klokken 2 på søndag, der kan man to. Være med til åbningen af galleriet. Og borgmesteren Sten Dahlstrøm, han kommer og åbner, så vi er sikre på, at det bliver gjort det med stil. Det simpelthen, så vi krydser fingre, hvor det bliver godt vejr også. Ja, ja vi må hellere komme forbi også lige og tage lidt af åbningen selvfølgelig. Det vil være dejligt. Men i hvert fald held og lykke med jeres fine nye projekt her. Tak skal du have. Jeg er stadigvæk langt til vejs ende, men det kommer. Ja, jeg kan da se, I har fået fyldt en del plads. Og det er vigtigt, at vi har, altså når lysene nu bliver sat rigtigt op, så skal, fordi det er jo også noget med, når man går på en udstilling, at man skal kunne se billedet lige meget, om det er vinter eller sommer, ikke også? Ja, der har lys meget at der sige, jo, men jeg kan også se, at I har fået sat en frygtelig masse spots op. Frygtelig masse, ja. Men vi ses på søndag. Det gør vi.